Jeg skal vise grafens skæring med anden aksen og hældningskoefficienten. Forskriften for en lineær funktion er y er lig med ax plus b. Vi skal nu vise, at grafen skærer i 0,b, altså at x er lig med 0 og b er lig med y. Så vi sætter det ind i vores forskrift, da vi kender x. Så kommer det til at hedde y er lig med a gange 0 plus b. Når man ganger a med 0, bliver det 0, og b plus 0 er lig med b, så y kommer til at være lig b. Det var det, vi ville vise, og det virker selvfølgelig kun, hvis x er lig med 0. Nu da vi har fundet grafens skæring med anden aksen, kan vi gå videre til at finde hældningskoefficienten, som også er a. Vi bruger stadig samme formel, så y er lig med ax plus b. Jeg vil vise, at man ved at dividere to y-værdier på grafen, fundet på grafen med to x-værdier fundet på grafen, kan finde a, som er hældningskoefficienten. Man bruger formlen, der ser sådan ud. Så det er a er lig med y1 minus y2 divideret med x1 minus x2. Nu skal vi så tegne en graf ind i et koordinatsystem. Vi tager et punkt her og et punkt her. Så nemlig vælge to punkter på grafen. Det her punkt har x1 og y1, og punktet heroppe har x2 og y2. Nu skal vi så sætte x1 og y1 ind i vores funktion, så den kommer til at se således ud. Og det gør vi så det samme med punkt nummer 2, og sætter det ind i vores funktion. Siden at de to punkter ligger på grafen for samme rette linje, ved vi, at a og b i de forskellige funktioner er det samme. Nu skal vi så trække de to linjer fra hinanden, og det stilles op sådan her. Når vi skal ophæve parentesen, ændre fortegnene indeni, så det ændrer sig til det her. Så kommer det med y1 minus y2 er lig med a gange x1 plus b minus a gange x2 minus b. Siden at der står plus b her og minus b her, så kan vi bare fjerne b. Og det giver også god mening, da b ikke har noget med a, hældningskoefficienten, at gøre. Siden vi regner med samme a, kan vi sætte a uden for parentesen. Så det kommer til at hedde y1 minus y2 er lig med a parentes x1 minus x2. Som vi ved, har vi så et skjul gange imellem parentesen og a'et. Og så kan vi rykke det om på den anden side, og det skal divideres. Så kommer det til at se sådan ud.
så der hedder y1 minus y2 divideret med x1 minus x2 er lige med a, som er hældningskoefficienten, og det var også det, vi ville opnå at finde, så vi har fundet a. Nu vil jeg så lave et eksempel på, hvordan man finder hældningskoefficienten og grafens skæring på anden-aksen. Jeg har lavet eksemplet en lineær funktion skærer punkterne 4,9 og 2,5. Vi starter nemlig med nu starter vi så med at finde a, hældningskoefficienten, da vi skal bruge den til at finde b. De her punkter kan beskrives, at det her det er x1 og y1, og de her er x2 og y2. For at finde a, skulle man jo bruge den her funktion, som hedder a er lige med y1 minus y2 divideret med x1 minus x2. Så sætter vi vores forskellige punkter ind. Så den kommer til at hedde a er lige med x, y1 ligger så her og hedder 9, minus med y2, som er herover og hedder 5. Så dividerer det med x1, som er 4, minuset med x2, som er 2. Det kommer så nu til at hedde, at a er lige med 4 divideret med 2, og så er a altså lige med 2. Så har vi fundet vores hældningskoefficient a. Okay, nu har vi fundet a, vores hældningskoefficient, så nu mangler vi bare at finde b. Formlen for at finde b er b er lige med y minus ax. Og så skal vi sætte vores tal ind fra punkterne heroppe, og vi tager så x1 og bruger y1. Så kommer det til at hedde b er lige med y1, som er 9, minus hældningskoefficienten a, som vi har her og regnet ud før, og så ganget med x1, som er 4. 4 gange 2 giver 8, så den kommer til at hedde 9 minus 8, og 9 minus 8 er 1, så b er lige med 1. Så har vi fået vores a og b, og kan sætte det ind i vores formel for lineære funktioner. Så b var lige med 1, og a er lige med 2. Formlen for lineære funktioner skal vi lave igen, og den er y er lige med ax plus b. Så sætter vi de her tal ind i vores formel, og den hedder så y er lige med a, som er 2, x plus b, som er 1. Det var så afslutningen på mit eksempel og på dette videobevis.